Og nu skal vi til den sidste taler i dag. Det er Hans Erik Henriksen, og han er direktør i Healthcare Denmark. Og han har egentlig ikke meget med medicinsk cannabis at gøre endnu, men han arbejder inden for life science. Og deres opgave i Healthcare Denmark, det er at markedsføre dansk life science internationalt. Og for at gøre det, der fortæller de meget om, hvordan man netop arbejder sammen. Forskere, hospitaler og virksomheder i forhold til udvikling i Danmark. Og det er det, udlandet synes er super interessant ved det danske marked og ved den danske måde at bedrive sundhedsvæsen på. Så derfor så tænkte vi, at han også kunne være relevant, og deres perspektiv også kunne være relevante for det her netværksmøde. Men jeg mangler lidt. Er I klar? Ja. Hans Erik? Ja. Kan I høre mig? Det er perfekt. Jamen ved du hvad? Jeg har jo lige introduceret dig, så jeg tænker, at nu er vi bare spændte på at høre, hvad du har at sige. Tak, og tak for invitationen. Jeg havde virkelig set frem til, som jeg var inviteret til at deltage i Odense og hele dagen, men vores aktiviteter, andre aktiviteter kom desværre lidt i vejen. Jeg vil starte med lige at introducere Healthcare Denmark. Vi er et offentligt-privat partnerskab, og som I kan se, så er vi ejet af staten, af Sundhedsministeriet, Udenrigsministeriet, Erhvervsministeriet. Vi er ejet af tre af de danske regioner, Region Syd, Nord og Hovedstaden. Og vi er ejet af de brancheorganisationer, der har sundhedsvirksomheder blandt deres medlemmer. Universiteterne, uddannelsesinstitutioner også blandt vores ejere. Og så kan I se, at der er en hel del virksomheder på den private side, der også er ejere af Healthcare Denmark. Og vi er sat i verden for at promovere Danmark internationalt. Plante Danmark som et land, der er gode til sundhed, plante danske styrkepositioner, dansk innovation, danske produkter. Og måden vi gør det på, det er at tage imod indkommende delegationer, holde oplæg på internationale konferencer, sprede budskabet på den måde, deltage i fremstød sammen med vores ministre og de kongelige, når der er fremstød til udlandet. Og så bruger vi kommunikation og pressen også til at sprede budskaber. Hvis I går ind på vores hjemmeside, så kan I se publikationer, whitepapers, der går i detaljer med, hvor vi synes, vi har noget at byde med til andre lande. Og så gælder det selvfølgelig, at fra 11. marts, der har vi ikke modtaget nogen delegationer. Vi har ikke rejst til udlandet og holdt oplæg på konferencer. Til gengæld har vi omlagt vores virke til at være digitalt, og det har også været baggrunden for, at jeg desværre måtte melde afbud og må nøjes med at være med her bare under mit indlæg. Fordi det er faktisk lykkedes os at lave en omlægning, sådan at jeg tror, når vi kommer ud af december, så har vi haft 54 virtuelle delegationsbesøg og konferencer i år. Og det siger jo noget om interessen for Danmark, at selv når man ikke kan rejse længere, så er interessen vedvarende, og man vil gerne høre, hvad vi har at byde på virtuelle delegationsbesøg eller på virtuelle konferencer. Vi er rigtig stolte af og glade over at have Hendes Kongelige Højhed Kronprinsesse Mary som protektor for Healthcare Denmark. Det hjælper med at åbne døre, det hjælper med at stimulere interessen for, hvad vi har at byde på. Og når vi så spørger, hvad er det, man er interesseret i omkring life science fra udlandets side, jamen, det er ikke fordi, vi har verdens bedste sundhedsvæsen. Der er vi godt med. Grunden til, at vi har den her kæmpe interesse, og vi i virkeligheden er en liga af 6-7 lande i verden, som de andre lande rejser til for at studere, hvad det er, vi gør på sundhedsområdet og på life science-området. Det har noget at gøre med de her fem udfordringer, I ser på den her slide, og I kender den selvfølgelig. Vores befolkninger bliver ældre, de lever længere, de får mere alvorlige sygdomme, cancer, kroniske sygdomme. Generelt har vi en stigning i antallet af kronikere, vi har mange overvægtige unge, og vi har også borgere, der bruger Dr. Google og har helt anderledes forventninger og indsigt til, hvad man kan forvente af sundhedsvæsenet. Og ved siden af det har vi et fokus på ny innovation, ny teknologi, ny medicin. Og de her kræfter, de sætter sundhedsvæsener under både et efterspørgsel og et budgetpres på samme tid. Så det vi egentlig gør, det er, når vi har indkommende delegationer, når vi taler på konferencer, så møder vi dem bare på en platform, hvor vi drøfter de udfordringer, de alle sammen har.
Og det har noget at gøre med det, jeg lige talte om. Og så er vi jo i en situation i Danmark, at vi siden strukturreformen virkelig har et fokus på at levere sundhed på nye måder. De 8 initiativer, I ser, er taget direkte fra Sundhedsministeriets aktuelle handlingsplaner. Det drejer sig om højere kvalitet i sundhedsvæsenet, mere produktivitet, og det drejer sig frem for alt om større patientinvolvering, mere dialog med patienterne, mere lyt til, hvad patienterne ønsker af deres behandling. Og her mener jeg faktisk, at cannabis kommer ind, og det er en drivkraft for interessen for cannabis. Det drejer sig om hurtigere diagnostisering. Jo hurtigere vi kan diagnostisere en alvorlig sygdom, jo bedre kan vi behandle den, uden at der skal dyre kemoterapi og operationer til. Så med andre ord, så er det interessen for, hvordan vi transformerer sundhedsvæsenet og leverer sundhed på nye måder, der gør, at vi modtager mange flere henvendelser om lige nu virtuelle delegationsbesøg og normalt delegationsbesøg for folk, der vil komme til Danmark, end vi egentlig har kræfter til at løfte. En kæmpe interesse for, hvad vi gør i Danmark, men ikke kvalitet i sundhedsvæsenet som sådan, mere hvordan leverer man sundhed på nye måder. Og det har selvfølgelig noget med digitalisering at gøre, det faktum, at vi er så digitaliseret, som vi er, så vi alle har adgang til vores elektroniske journal. Det har noget at gøre med vores fremtidige sygehus- og hospitalslandskab, hvor vi virkelig tænker helt unikke tanker. Det er jo ikke bare et spørgsmål om de nye sygehusbyggerier, det er også et spørgsmål om, at vi har reduceret antallet af hospitaler 98 i 2000 til 32 nu, og hvert hospital har en anden rolle og er mere specialiseret. Og det kræver, at vi kan levere sundhed på nye måder. Det kræver, at vi kan levere meget mere sundhed i primærsektoren. Dermed kræver det også, at vi skal tænke mere i virkningsfuld medicin og behandlinger, der kan leveres uden for hospitalerne. For det er det, det drejer sig om. Den her slide, den er i virkeligheden fra Finansministeriet, som er tæt inde i loopet. Det er jo godt for Sundhedsministeriet, de har dem med på vognen. Og den siger det hele, selvom det er sådan lidt en skarp optrukken slide. Det drejer sig om at levere så meget sundhed som muligt uden for hospitalerne, ved hjælp af primærsektoren, ved hjælp af sundhedshuse, som kommunerne står for, og ved hjælp af patientens egne ressourcer. Så i virkeligheden måden, vi udøver vores mission på, det er blot den her fortælling om de danske styrkepositioner, hvad det er, vi gør. Og når vi så møder en delegation, når vi taler på konferencer, så møder vi dem på en dialog omkring de problemstillinger, de har i hovedet. For man kan ikke arbejde i sundhedsvæsenet uden at have de problemstillinger, jeg lader ud med at fortælle om. Så fortæller vi om, hvad er det, vi gør i Danmark. Og det er selvfølgelig forskellige vinkler, alt efter hvem, der kommer på besøg. Og så gradvist, så bliver de interesseret i, hvordan vi systemisk håndterer det her, så falder paraderne, og så er de meget mere åbne over for at diskutere ny medicin, nye løsninger, dialog med virksomheder, end de vil være, hvis vi bare tog dem ud på et virksomhedsbesøg med det samme. Og nedenunder kan I se, hvordan vi sådan bruger kommunikation, konferencer, fremstød, netværk i udlandet. Og I kan tænke det som en trakt. Kommunikation og internationale konferencer skal skærpe interessen, og det er, når de står her som delegation, at vi virkelig får dialogen og får skabt en dialog mellem virksomheder og beslutningstagere fra udlandet. Og det er også meget ministre. Sidste år havde vi 7 sundhedsminister fra andre lande, der brugte vores delegationsprogram. Det siger lidt om interessen for Danmark. Når vi så taler life science, jamen så krydder vi det også med det unikke samarbejde, vi har imellem virksomhederne og det offentlige. I de her år ser vi jo en meget større bidrag fra farmavirksomhederne i forhold til at hjælpe med at løse de udfordringer, vi har i sundhedsvæsenet. Ja, I kender godt udbredelsen af stenodiabetes og investeringerne fra forskellige fonde. Det hænger selvfølgelig sammen med, at mange af vores store farmavirksomheder er ejet af fonde. Men det er også noget, der vækker interesse i udlandet. I nogle lande vil man jo knap nok involvere en virksomhed i delegationsbesøg eller en konference eller paneldebat. I andre lande kan man godt se fidusen og tænke, jamen hvis vi kan samarbejde med øget tillid på nye måder med vores industri, så er det jo også en del af løsningen på de her kæmpe udfordringer, vi står overfor.
Vækstplanen for life science, som jo I sikkert ved lige nu, er ved at blive fornyet, er også noget, man interesserer sig for, når der er besøgende delegationer. Og det er jo også et form for offentlig-privat samarbejde, tillid mellem de offentlige myndigheder og virksomhederne. Og endelig, som jeg var inde på, når vi taler om medicinsk cannabis, og når vi kigger på de seneste initiativer fra det danske sundhedsministerie, så er det rigtig mange af de initiativer, der har fokus på det her med at have en anden dialog med patienterne. Hvis vi tager det seneste element i cancerstrategien, hvis vi tager nogle ældreområdet, hvis vi tager det lidt mere generelt, så drejer det sig om, at man i hvert fald fra det danske sundhedsvæsen meget gerne vil have en anden dialog med patienterne, meget gerne vil starte en behandling, vil have en dialog med patienterne om, hvad foretrækker du? Det ligger også i Patient Reported Outcomes, som er et centralt element i nogle af strategierne. Og det er jo en drivkraft for at kunne tilgodese de patienter, der siger, jamen jeg vil egentlig gerne bruge noget ny smertebehandling. Det vil motivere mig, hvis jeg kan få det til at være mere, hvad skal man sige, compliant. Og det er også det drejer sig om generelt, fordi vi skal have empowered vores patienter som forudsætning for, at vi kan bruge patienternes ressourcer i højere grad, når vi transformerer sundhedsvæsenet, og når vi lærer lidt mere sundhed på nye måder i fremtiden. Så det er jo sådan, jeg tror inden for de 10 minutter, jeg havde, der måske lige lidt tid til spørgsmål. Hvem er Healthcare Danmark? Hvor er det, og hvordan er det, Danmark opnår attention og får interesse? Det er ikke på kvaliteterne i sundhedsvæsenet. Det er det, vi er hamrende gode til at levere sundhed på nye måder. Lidt om life science og hvordan man ser på det, og lidt om, hvordan hele den her transformation skaber en ny dynamik i dialog med patienterne, og dermed tror jeg også nogle nye behov for ny medicin og nye behandlingsmuligheder. Tak for opmærksomheden, og nu er jeg klar til spørgsmål, hvis der skulle være sådan blandt jer. Jamen, tak for præsentationen, Hans-Erik, og godt, du kunne være med her på trods, kan man sige. Jamen, jeg har egentlig et enkelt spørgsmål til dig. Medicinsk cannabis er jo, kan man sige, i sin vorden, kvad vi kun er i en forsøgsordning endnu. Men hvad skal der egentlig til for, at det kan blive en endnu større del, eller kan det blive en endnu større del af jeres fortælling om det danske sundhedsvæsen? Ja, det kan det bestemt, men det har meget at gøre med det, der også er temaet for konferencen i dag, nemlig evidens for medicinsk cannabis, fordi når vi tager det op i dialogen med besøgende delegationer, så er det meget der, vi ligesom støder på nogle fordomme og nogle blokader for virkelig at få dem til at tænke, jamen hold da op, hvis vi bruger det her på en anden måde, så kan det også støtte den udvikling, vi gerne vil have i vores sundhedsvæsener. Godt. Og så skal jeg jo sige til andre, at vi er i dialog med Healthcare Danmark hele tiden, netop i forhold til at sige, hvad når der kommer nye forskningsresultater, og det er noget, de holder øje med, heldigvis i Healthcare Danmark. Så jeg håber da, at næste år på en konference eller den her, kan I få en endnu større rolle i Healthcare Danmark. Men det var sådan set det spørgsmål, jeg kunne nå til dig. Men tak, fordi du ville være med, Hans-Erik. Ja, og tak fordi jeg måtte komme, og som sagt, jeg blev her endnu en gang, jeg kunne være hele dagen, det vil jeg meget gerne have været, men vi må tilgodese det, vi har sat i verden for os på andre områder. Tak for nu.